Helena. Hun er 15 år gammel og kommer fra Åskov. Sabrine elsker at synge og går derfor til kor på ungdomsskolen. Hun elsker kinesisk mad og musik. Altså ikke kinesisk musik som sådan, bare musik i det hele taget. I år er det anden gang, hun deltager i MGP, og rygter vil vide, at Sabrina har skrevet hele fire MGP-sange, før hun kom frem til den helt rigtige. Desuden så er hun helt vild med ordet koala. Tag godt imod Sabrina med sang nummer 9, Postevand. Vi har et folketing, de knokler det, de kan. De ser lidt tørre ud, måske skal de have vand. Men de er nødt til at få et ordentligt brød til, ellers kan de hurtigt miste alt stand. Hey alle sammen her i vores land, hele Thorin, hun har brug for noget.